Det er nok. Jeg ramte den hårdt. Det er nok. Giver han ikke vores hånd. Det er nok, det er nok. Nede i vejkæmpen. Det er mig. Forbi. Det er mig, Mikkel. Det er nok. Nok. Sæt. Hvad ved du? Han er lagt. Han er lagt. Han har 1 HP om det bag træet. Der er 2 tilbage, Jan. Død. Nok. Det er lige ved, lige ved til venstre. Åh, nok igen. Hey, Mal. Det er derinde brændende. Hey, Mal. Hey, Mal. En tilbage derovre. Han løber over bilen. Sådan der. Kom nu. Sick. Ikke tænkt, jeg er nede. Ikke tænkt på mig. Nice. Hey. Hey, med op, hey, med op. Nok. Han nok ud af mig. Ja, det er meter op. Sidste gang. Bandit. Var der ham close? Ja, Emma hop. Jeg fik ikke, jeg fik ikke. Jeg fik med dig lige om 2 sekunder. Jeg tror stadig. I do not see him. Høj lige op. Han skyder ikke, han får den rundt om hjørnet. Wow. Det er et headshot. Ja, lækker. Han skyder længere væk i horisonten.